Kan vi tjene 10 millioner kroner på trickshots? Formentlig. Men kan vi tjene 100 millioner kroner på trickshots? Det ved jeg godt nok ikke. Men venner, det skal vi finde ud af i dag, fordi i dag, der skal vi lave de vildeste trickshots. Blandt her, der har vi et frisbee trickshot. Hvis vi sætter den på auto her, lad os prøve at se. Så kaster vi vores frisbee, og så skal vi... Okay, vi skal skyde igennem det op. Kan vi skyde igennem det op, eller hvad? Jesus Christ, den her auto-ting, den er da virkelig du ah Okay, skralde, skralde, stop. Jeg prøver lige igen. Nu går jeg over til den her. Og så... Yes! Åh, oh, ja, yeah. Og det er det, vi skal, venner. Vi skal tjene... Hvad skal vi sige? 100 millioner kroner på trickshots på den her måde. Okay, nu går det virkelig dårligt. Åh, oh, nej! Det er virkelig oh. langt <laughs> 100 millioner! Okay. Og det er mest, fordi vi har jo kun... 852.000 oh, kroner! Så der er altså lang vej derovre, dog. For fint også. Men lad os prøve at se. Der er frisbee trækket, hvor vi kan tjene penge. Så har vi... Øh, flaske trækket. Skal vi prøve at se? Skal vi kaste den op herpå? Åh! Oh, yeah! Så er der monies lige nede foran. Hvad hvis jeg står her? <laughs> Flere monies nede foran. Okay. Udover den, så har vi altså ringspillet. Lad os prøve at se. Okay, det gik da faktisk også udmærket der. Og hvad med? Hvad har vi ellers herinde? Så har vi boldspil herover, Lad os prøve at se en gang. Der kan... Vi har ikke en selected ball. Vi har jo vi har ikke nogen bold på. Øhm... bedst. Øh, best... Nu har jeg taget de bedste på. Lad os prøve at se. Ah! Åh, oh, jeg kan rent faktisk kaste to nu. Jeg har købt den her, der hedder... Jeg kan kaste med to ting. Jeg vidste bare ikke, man skulle vælge to ting at have på. Okay. Fedt nok. Så nu kan jeg kaste to bolde, hvis jeg står her. Okay, så er der bare monies, du. Så er der monies. Hvad har vi ellers herinde? Vi skal undersøge alting. Vi skal finde ud af, hvad der er bedst. Så har vi et boldtræk herover, Lad os prøve at se. Så skal vi kaste med containeren. <laughs> Okay, det er dårligt til. Eller det er jeg dårligt til i hvert fald. Anyways, lad os se. Det er de muligheder... oh, lad os lige tage den her. Men det er de muligheder, vi har for at tjene penge herinde. Og lige nu har vi altså 5,5 millioner. Og vi skal bruge 19 millioner. 19,4 millioner for at åbne op for det næste område. Men vi skal selvfølgelig også have nogle nye ting herinde, ikke? Vi kan købe de her. Lad os se en gang. Lad os åbne den. Lad os håbe, vi får noget sindssygt, så vi kan blive rigtig, rigtig gode. Vi får en smiley potion. Alright, så trykker vi best. Så Smiley Potion er den bedste, og den er jo så en del af dem her, tænker jeg. Oh, så er der Hvor well, se, jeg tror faktisk lige om lidt har vi råd. Nu kan vi rent faktisk købe en ting mere herover. lad os gøre det. Vi har råd til en ting mere. Vi køber, vi køber, vi køber. Lad os se, får vi noget godt? Vi får... oh, en vin, et vinglas. Det vil sige, nu har vi altså virkelig gode ting til at lave bottle flips den. Bottle trick shock, flips. Okay, hvis jeg overhovedet kan finde noget at sige det. Very nice. Hvis jeg tager super accuracy. Sådan. Åh, oh, ja. Yeah. Det er altså godt. Oh my god, det er godt det her. Okay, men jeg tænker, at vi skal have nogle flere nye ting herinde. Jeg kunne måske også godt tænke mig nogle af de andre. Eller kan det overhovedet betale sig for os? Vi kan jo tjene 19 millioner helt vildt hurtigt sådan her. Og se. Hvad Hvis jeg trykker på øh, autoren her. Det er som om, siden jeg har det her sidste gang, der er den her auto-ting blevet virkelig, virkelig dårlig. Skal jeg gå tættere på, før den virker, eller hvad? Jeg får tæt på. Stop her. Hvad se, hvor dårlig den er. Den kan jo ingenting. Den er jo skrald nu. Wow, virkelig, virkelig dårlig, vil jeg sige. Det er som om, at den konsekvent giver for lidt power. Det var ikke så godt, det der. Der var næsten i så som autoklikkeren. Okay. Men, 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 men. Vi, tja, vi, vi får lynhurtigt 19 millioner her. Det er egentlig også, fordi jeg har købt den her men vi kan kaste to på én gang. Æh, hvilket er f sindssygt. Fuldstændig sindssygt. Prøv se her. Vi har allerede 11 millioner. cash zoom lidt ind. Sådan. 11 millioner. Vi skal bruge 19 millioner. Okay, vi har også nogle gaver. Æh, der fik vi noget mere cash. Very nice. Vi ser meget, meget tæt på at have det, vi skal bruge. Så er vi på 18 millioner. Ja, vi vi købe adgang til det næste område lige om lidt, som er lufthavnen, som vi har forstået Kom så, yes, ja, vi kan unlock det næste område Here we go Yeah <laughs> Lad os se i gang Så det område skal vi købe, ikke også? Og så må vi se, om der er nogle vilde ting herinde Det skulle være lufthavnen, for hvis vi kigger herinde under te uh, teleport Så har vi lige nu, gasstation, det er der vi har været nu Så er der lufthavnen, og så har vi altså stranden bagefter Ikke også? Lad os prøve at se, så det er lufthavnen den her Okay, jeg allerede, vi ved allerede, at det er en dårlig lufthavn, for der er slet ikke nogen til at holde øje med, hvad vi laver herinde. Lad os se, det er frisbee her. Okay, måske lidt tættere på. Måske herfra, faktisk. Ja. okay. Det er virkelig dårligt. Det kan godt være, at frisbee ikke er det, vi skal satse på at tjene penge på herinde i lufthavnen. Prøv at se. Ja. Det går jo ikke super godt. Så har vi boltene herinde. Lad os prøve at se. Okay, der skal vi forbi. Skal vi gå tættere på, eller hvad? Okay. Det her kan vi måske. Uh, bolde er en moské, okay? Måske, måske uh, er det bolden, vi skal tjene penge på. Hvad er vi over? Så har vi ringkastet herover. Hvor, hvor skal vi kaste ringene hen? Uh, lad os prøve at se. Ah, oh, okay. Jeg kastede en baglæns i stedet for. Færre nok. Hmm, der tjener vi da en der. Det er da også, det er der også et eller andet, må man sige. Uh, jeg ved heller ikke, om det er nødvendigvis her. Jeg skal satse mine penge på, at jeg skal tjene nok til... Åh, oh, super accuracy. Sådan. Åh! Oh. Ja! Yeah! Så er der møttes. Hvad har vi ellers? Så har vi herovre Bottle. Uh, skal vi se, hvor vi skal kaste dem hen? Og oh, vi skal kaste dem helt derop. Skal vi gå lidt tættere på? <laughs> okay, mindre fart. Ja, det, den her tror jeg desværre er alt for svær for mig. Vi kan lige prøve super accuracy her. Okay, og selv der gik det jeg kiggede, ikke særlig godt. Men det er de, det er de muligheder, vi har herinde, sagde det til. Og næste gang skal vi bruge næsten 80 millioner. Wow, 40 millioner. Okay. Jeg tror måske, at bolden er der, vi skal satse vores, øh, vores penge på. Ikke? Udover det, så skal vi bruge 16,8 millioner for at opgradere vores trickshot tools herinde. Åh, uh, please, please, kan vi ikke godt... Kan vi... <laughs> Kunne vi ikke godt skyde ind i den her sådan? Det er virkelig godt. Jeg tænker, vi skal lige have de der magiske... Hvad var der? 18... 16... 16 millioner? Og det, vil vi skulle det var virkelig dårligt. Øh, skal jeg lige prøve at spin i stedet for? Okay, det virker som den måske. jeg ved ikke, hvad, jeg, hvad jeg, jeg er bedst til lige nu. Så man kan vidderligt stå lige her ser ud til. Det der er da et trick, der vil noget. Kan jeg ikke det? Hvor, hvordan, kan jeg ikke ramme? Jeg står, jeg står lige der. Prøv at se her. Jeg står lige her. Stå lige her. Hvordan kan jeg ikke ramme? Okay, så der er lidt antisnyd med. <laughs> jeg forstår jeg. Ja. Okay. Uh, når jeg står så tæt på, så kan jeg rent faktisk godt bruge den her sådan, auto trickshot ting. Men nu kan jeg, lad os købe det ikke her, og så lad os se, hvad vi får. Åh, oh, var det Captain America skjold? Det vil jeg faktisk virkelig gerne have. Men vi får en flaske med vin. Mm, nu er spørgsmålet om, den flaske med vin, den rent faktisk giver os så god mulighed for at ramme det skilt derovre, at det kan være det hele værd. jeg ved det faktisk ikke. Lad os prøve at sætte den her auto til, og så lad os se. Uh, ja. Ja, det er Virkelig, virkelig elendigt det her. Du skal, den skal have mere power. Jeg undskyld mig, men den skal have mere power, hvis, du, hvis du skal derop, champ. Ikke godt? Prøv at se, autoklikker den. Skal, så meget der power skal der på, ikke? Den der flaske vin der, den skal jo helt derop. Så kom der ind i kampen. Vin. Okay, vin, vinen var lidt op. Okay, vi ramte med vinen. Sådan. Kan vi ramme med vinen igen? Ej, jeg tror simpelthen ikke, det kan betale sig der. Lad os med bolden og så stå her. Kan vi ramme hver gang nu? Jeg bruger bare Auto Trickshot. Og det ser ud som om, at det kan tjene os rigtig mange penge, det der. Lad os se en gang Lufthavn. Mm -hmm. Vi køber Lufthavnskassen en gang mere. Jeg vil gerne have Captain America skjoldet, men i virkeligheden så burde jeg vel bare have en bold. Uh, nej, nej, nej. Hvad får vi her? Øhm, ringkastet. Okay, spørgsmålet er, er den god? Det er faktisk. Den er faktisk virkelig god. Lad os prøve at se, om vi nu kan tjene nemmere penge ved at have den. Jeg kan vel i virkeligheden bare stå her, kan jeg ikke? <laughs> okay. Jeg troede, jeg kunne stå her. Men i virkeligheden er... Skal så tæt? Okay. Det er næsten pinligt, så dårligt, den her autoclick er. Prøv at se. Prøv at se. Prøv at se her. Ej, hvor er det pinligt. Okay. men altså. Hvad? Hvis jeg synes, du selvkaster. God dang. Jeg står så tæt her. Så er det faktisk ikke så svært. Jeg ved ikke, om jeg får flere penge, hvis jeg går længere væk. Men altså... <laughs> Vi kan godt stå til. Okay, to point der. Sådan. Vi virke... er faktisk virkelig gode lige nu. Dang, er der nogen, der har givet os snydekoder eller sådan noget? Fordi vi er virkelig gode, vi er in the zone. Vi er faktisk så gode, at vi kommer til at tjene nok penge til at opgradere igen. Det synes jeg faktisk er virkelig nice. Altså, jeg ved ikke. jeg ja, Måske skal vi håbe på en bold faktisk. Det virker som om, at bolden måske er vores allerbedste bud på at tjene masser af penge. Okay, lad os se, hvad vi får den her gang. Nu åbner vi. Here we go. Here we go. Vi får skjoldet. Nej, vi får... Ej, okay, jeg tror, vi skal holde op med at købe de her ting, fordi... Det er fuldstændig... Det er ligegyldigt. Vi skal bruge 80 millioner. 80 millioner ser det til, ikke? Så lad os sætte autoklikkeren til. Lad den bare gå mokke her. Og så skal vi have 80 millioner. Vi har gjort det, venner. Vi har nu nok penge, lad os slå den her øh, autoting auto-ting fra. Vi har nu 83 millioner. Ikke? Og det betyder, at vi kan åbne op for det sidste område. Jeg er meget, meget spændt på, hvad man kan lave derinde. Hvor var det? På stranden? Jeg ved ikke, om vi skal tage vores nye boldagsmad op med hoved på strandgæster. Og om vi skal prøve at ramme folks øh, sodavand, når de ligger på stranden og drikker ting med vores ringkast. Eller hvad vi helt præcis skal. Men jeg glæder mig meget til at finde ud af det. Okay, lad os prøve at se her. Så det er det sidste område, det her. Betyder det, at der er et rebirth-område eller sådan noget? Jeg er lidt chylder, fordi hvis vi kigger herude... Så står der, at lige nu kan vi huske se det ordentligt. Uh, hvis jeg nu kigger der. Ja, sådan det er, ikke? En gang. Vi har en multiplayer på gang en på grund af rebirth, men vi har ikke nogen rebirth. Så, så, så hvordan gør man det? Det er jo det helt store spørgsmål herinde, men lad os prøve at se. Vi skal bruge, god dang, 75 millioner for at købe et enkelt kasse med noget bedre udstyr herinde. Okay, hvad har vi herinde? Der har vi bolde. De skal i kanonen. Selvfølgelig skal det i kanonen, mand. Okay, Den klarer jeg, den klarer jeg. Sådan, mere power, ikke? Okay, måske klarer jeg den ikke alligevel. Øh, næsten i kanonen der. Spørgsmål, man får sikkert flere penge, jo længere væk man er. Der fik vi faktisk 400.000 der. Wow, så hvad hvis jeg går tættere på her? Jeg vil sige, at den er på, okay? Skal jeg gå helt foran kanonen? Sådan der. Hvad får vi ud af det? Uh, der får vi halvdelen af, når vi gjorde ved det andet sted. Men det er også nemmere at ramme her, skulle man tro. <laughs> Kom nu, skal jeg lidt foran kanonen, eller hvad? Kom nu. Sådan. Here we go. Ja, ja, jeg føler ikke overbevist om, at det her er mit spil. Hvad har vi ellers? Hvad har vi ellers? Så har vi herovre, vi har en kæmpe palme. med det bottle flip? Nej, det er nok ringkast det her. Lad os prøve at se en gang. Så, ja, det er ringkast. Sådan. Åh, oh, yeah. Så vi skal ramme det her. der er tre forskellige anker, vi kan ramme. Okay. Cool. hvis man kunne ramme, var det rigtig cool, vil jeg sige. Okay, vi, vi, rammer en lille smule, men umiddelbart vil jeg sige, at der er rigtig langt op til 75 millioner lige nu, for jeg er virkelig ikke særlig god. Hvad har vi her? Det er Bottle Flip. Lad os prøve at se. Så kaster vi dem alt, hvad vi kan. Åh, oh, okay, det gav 2 millioner, det der. Er det Bottle Okay, det er, det er sådan, vi vinder. Det er sådan, vi vinder. Hvis den her bare kunne finde ud af det. Hvis jeg går lidt tættere på. Come on. Come on. Ah, oh, hvor er den skræld. Okay, så gør jeg det bare selv. Det her fik jeg så... Så er der mere. Ja, sådan, yes. Kom on. Okay, så nu skal vi bare have 75 millioner. Der er sikkert også noget andet, men lad os lige få 75 millioner. Vi har gjort det, vi har 80 millioner. Alright! Det virker, som om der også er noget heroppe, som vi skal ud og kigge. Men lad os lige købe en af dem her. Lad os håbe, vi får noget fuldstændig OP. Det håber jeg, vi gør. Og, og det tror jeg faktisk, vi gør. Det gør vi, det gør vi. Ej, vi fik desværre en bold. Selvfølgelig er det dejligt at få en god bold her, men... Ah, det virker bare ikke, som om jeg har hældet med mig med det her boldspil, der er i, i det her niveau. For vi skal skyde bolden ind i en kanon. Og det virker, som om jeg er virkelig dårlig til at ramme. Okay. Men lad os prøve at gå herop og kigge en gang, for der er jo... Okay, skal vi ikke dø, vel? Nej, nej. Hvad har vi? Uh, frisbee! Hvad har vi herovre? Bottle. Okay, så vi kan kaste med flasker. Ja. Oh, det er faktisk virkelig god, den der. Øj! Sindssygt! Hvad siger, hvor så mange penge, vi tjener? Okay, lad os lige tjene 75 millioner mere, og så lad os gå ned og købe en nyt. job. Oh, okay, det er vi allerede råd til nu. Okay, vi er faktisk, hvis vi gør det en gang mere. 100 millioner kroner på trickshots. Vi har gjort det, venner. Må vi sindssyge. Ej. Okay, hvad skal vi kaste igennem her? Også virkelig, virkelig godt lavet Alien Gaming, vil jeg sige. Um, det, det er lidt spændt på. Lad os prøve at se planten hernede. Rebirth, det koster 87 millioner for en rebirth. Men prøv her, jeg er lidt mere interesseret i... Kan vi gå på vandet? Vi kunne gå på vandet. Hvorfor hopper vi? Hvorfor hopper vi? Vi kunne lige så godt bare gå direkte over. Det var mega dumt, det der. Nu går vi ind her. Så prøver vi at købe en ny en. Jeg gerne have noget, der er sindssygt. Okay, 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 okay. okay. Vi får ikke bolden igen, vel? Nej, no, nej. No, vi fik en flaske vin. Jeg tror faktisk, det er virkelig godt, vi fik en flaske vin. Fordi øh, det virker som om, at det er måden at vinde rigtig mange penge på. Det er simpelthen med flaskerne herover. Alright, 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 right. Herfra. Yes. Lad se. Lad se. Wow! Okay, lad os prøve at få så mange penge, at vi kan købe den der øhm, beach chest'en nogle gange. Det vil sige 88. Vi skal i hvert fald bruge 160 millioner, så kan vi købe den to gange. Hvis vi har 240 millioner, så kan vi købe den tre gange. Sådan, nu kan vi i hvert fald købe den fire gange. Jeg er meget spændt på, hvad vi får. Jeg håber, vi får noget virkelig godt. Er vi, øhm, kan man, Hvor mange ting kan man have i tasken? Det står der ikke noget om. Der er også forskellige. Der er mounts, som jeg ikke har set endnu, og så er der andre sådan noget andet, jeg ikke har set endnu. Eller har vi set mountsene? Det tror jeg faktisk, vi har. Jeg vil bare ikke købe dem, for jeg vidste ikke rigtigt, om det var det værd. Nå, jeg skal se. Vi får en... Uh, red planet. Det er en bold, simpelthen. Uh. Wow. Okay, så nu har vi fået... Nej, det er en frisbee. Undskyld, det er en frisbee. Okay. Lad os prøve at købe en mere. Not enough storage. Okay, så vi, vi skal have smidt lidt ud her. Here we go again. Lad os se. Det ser... Øh, uh, vi får en water potion. Okay, jeg tror ikke, at den er... Fordi vi har særlig meget brug for den, så får vi en... Uh, den har vi for mig, den der har vi ikke. Mm. Vi køber igen, vi køber igen. nej, nej, nej nu, skal... nu får vi... Ej, vi får den igen. Ej, hvor er det ærgerligt. Okay, en mere. One more. Ej, hey, har vi ikke råd til... To... Nå, no, det har vi ikke til. Okay, lad os se. Equip best. Det har vi allerede på nu. Nu er spørgsmålet, om vi har fået en ny flaske. Ja, og skal vi lige gøre sådan der, så de rangerer de. Så vi har to flasker, som er virkelig... Undskyld, vi har en flaske, som er virkelig god. Så har vi en frisbee, som også er virkelig god. Interessant. Vi kan nu åbne fire mere. Og det bliver de sidste fire, vi åbner. Vi håber selvfølgelig, at vi får det bedste af det bedste her. Men det ser umiddelbart ikke sådan noget. Hvad får vi her? Paper Så vi får... Det er nok en ny frisbee, den her. Så åbner vi igen. Lad os se, jeg kunne godt tænke mig at få nogle af de røde her. Det ville være fedt. Vi får... Uh, jorden! Det er nok enten en frisbee eller også en bold. Det finder vi ud af til sidst. Vi kan købe to mere. Lad os prøve at se. Uh, vi fik den igen. Alright. Sidste. Let's go. Let's go! Uh, vi får noget godt den her gang. Den har vi allerede. Den der har vi ikke. Men det vil sige, nu kan vi få to af de bedste bolde. Lad os se en gang. Ja, ja. To af de bedste bolde kan vi få på. Det skal vi da lige prøve engang. gang. Uh, kan vi så ramme den der? <laughs> Wow. Okay, det er virkelig gode. Hvad hvis vi sætter auto på? Okay, auto er bare virkelig skrald. Det er som om, at auto er blevet markant dårligere, siden jeg brugte den sidst. Okay. Men øh, nu kan vi i hvert fald få to i hver gang det ud til. Nice. Hvad der vil være endnu mere nice, det var, hvis du valgte en af de videoer, som kommer frem på skærmen de her.